Hold da op. Jeg har lige set så smukt et hus i mit liv. 460 kvadratmeter, det er jo for stort. Forskellen på at bo sammen og ikke bo sammen, det er, at man kan mærke hinanden, at man kan se hinanden, man kan høre hinanden. Ja, ellers så bliver man en lille menneske af at bo småt. Vi skal da bo sammen med nogle mennesker, der kan stimulere os. Vi skal bo sammen med nogle fantastiske mennesker, skal vi ikke? Jeg ved ikke, hvad der ved. Anna, glem det. Jeg skal ikke bo noget kollektivt, det skal jeg altså ikke. Det er sgu en morsom tanke at bo sammen med jer. Har du nogen penge? Det er hammer. Nå, altså, ja, selvfølgelig. Jeg har I lavet nogle regler for huset? Der er ikke nogen regler endnu. Eller vi vil gerne bidrage med det. Vi har rigtig mange erfaringer. Hvorfor? Hvad? Folk bliver irriteret på mig. Det er min udstråling. Jeg forstår det ikke. Jeg stemmer på alarm. Ja. Ja. Hvorfor skal maskinerne komme over til? Det er et kollektiv, og vi skal kunne rumme alle sider af hinandens liv, er det ikke? Jeg ser mig en pige. Er det alvorligt? Det må det være, ellers så behøver du da ikke at fortælle mig det. Ja, det tror jeg. Ja, du skal gøre det, du skal gøre. Det, der føles rigtigt for dig. Men tag hende med. Jamen, så bytter vi værelser, så kan hun også være der. Hej. Du ligner jo en fransk kærlighedsfilm. Jeg har været sammen i 15 år. Så jeg forstår godt, hun går i stykker. Jeg sidder i et hul i mit eget hus og forsøger at arbejde, men jeg skal forholde mig til nogle kvindeproblemer hele tiden. For helvede! Det var det første, jeg resten af livet, tror jeg. I skal ikke bestemme, hvordan jeg skal leve mit liv. Det skal jeg ikke. Det er det mit hus. Ja, men du har... Det er det mit hus! Du har givet det her hus til fællesskabet, Erik. Mor, jeg tror godt, du kan klare det.